Hvad så allesammen, velkommen tilbage til endnu en video på min YouTube-kanal. I dag der skal jeg vise jer 5 ting, som burde være umuligt, eller som få mennesker kan. Første ting, der er umuligt at gøre, det er simpelthen, at man ikke kan nyse med åbne øjne. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan nyse. Nå, men i hvert fald, hvis du skal til at nyse, så prøv endelig at gøre det med åbne øjne. Den næste ting, som der burde være umuligt, men jeg tror, der er få mennesker, der kan den her, det er at vrikke med øret. Jeg kan lige prøve. Jeg kan ikke. Jeg tror, der er sådan en muskel, der sidder her ved øret, som får den til at vrikke. Og det burde åbenbart være meget svært at få den muskel i brug, eller hvad man siger. Den tredje ting, det er simpelthen at slikke sig selv på albuen. Jeg har ikke hørt nogen, som kunne gøre det her endnu, men lad mig lige se, om jeg kan overhovedet. Jeg kan ikke tage på over det. Der cirka kunne jeg gøre det til, og man skal helt herud og gøre det. Så jeg kan i hvert fald ikke. Videre til næste. Den fjerde, det er simpelthen, at du ikke kilder dig selv. Altså, lad mig lige prøve. Altså, det kilder sådan lidt, men det er ikke grinekilde, sådan at man bare flækker og griner over, at man kilder sig selv. Det hedder med mig også være ret noget, mand. Der er ikke nogen indtil videre, som jeg har kunne gøre. Jeg har ikke superkræfter. Det femte og sidste ting, som du ikke kan gøre, det er simpelthen at gøre sådan her. Jeg kan lige vise det på et bord. Okay, du skal lægge din hånd sådan her. Altså dine lange fingre ned, sådan her. Og så skulle det være umuligt at løfte dine ringefinger. Lad os lige prøve. Det er fuldstændig umuligt at løfte ringefingeren. Tak fordi I så med. Selvom jeg ikke kunne gøre nogle af de 5 ting, som jeg viste jer i dag, så håber jeg, at I kunne lide videoen. Og det kunne være ret sejt, hvis I kunne gøre bare en af de her 5 ting. Hvis du kunne lide videoen, må du huske at like, kommentere og abonnere. Og så ses vi forhåbentlig næste gang. Hej hej.